Her på Osted Efterskole er der spredt rygter om såkaldte pranks, hvor nogle bestemte drenge har fået taget deres tøj, mens de er i bad. Nu vil jeg finde ud af, hvordan de har det med det. Hvem var ofrene? Det var mig. Jeg har jo selv været en af ofrene for det. Albert Møller. Flere? Min roomie. Hvem er det? Sebastian. Ja, den må nok være Sebastian. Hvad er teknikken? Altså, hvordan gør de det? Det er det tøj. Det her, jeg ved ikke, Simon eller noget. Man hænger altid sit håndklæde, for der er ikke nogen knager indenfor eller udenfor, og så hænger man bare sit tøj på døren, og så tager folk bare ens håndklæde og underbukser. Det er jo ikke særlig svært. Du tager deres tøj, når de hænger det op. Det er jo sådan nogle båse, som man er nødt til ligesom at hænge sit tøj ud over, så man så kan andre så tage tøjet fra den anden side af. Hvordan har du det med det? Jeg har det fint. Altså, jeg synes selvfølgelig, det er en træls ting at gøre. Altså, jeg tror ikke, jeg tager det så tungt som nogle andre. Men jeg synes det er helt klart, det er noget, man ikke skal gøre. Jeg har det jo forfærdeligt ellers inden. Jeg har det ikke så godt. Jeg kan ikke sove om natten. Altså, det kommer jo så an på, hvor slemt det er. Nogle gange så tager de alt tøjet og ikke giver det tilbage. Og andre gange har det kun lige været hurtigt, og så er de så givet tøjet tilbage efter. Der er det så ikke så slemt. Hvorfor tror de gør det? Det var sjovt. Jeg ved ikke. Fordi at det er sjovt, og jeg er sikker på, at der er også nogen, der synes, det er sjovt at få det taget, men der er selvfølgelig også nogen, der ikke synes, det er sjovt, og så kan der ske misforståelser, og så er det bare ikke fedt. Det var jo sjovt. Det var lidt grineren. Okay. Jeg synes, det var sjovt, og sådan, det var faktisk mit formål med det. Jeg tror bare, det er fordi det er sjovt. Der er ikke nogen grund. Men er det her en drengestreg, der er gået for langt? Eller er det bare for sjov? Det kan du selv vurdere. Hvorfor har du fået et håndklæde? Jannik, der er et håndklæde.